Kunne du tænke dig mit merchandise? T-shirts, hoodies og plakater? Køb det før din nabo inde på kofitas.dk. Hvad så det allesammen? Det er Kofitas her, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. I dag så spiller vi noget mere Roblox, og vi spiller Sharkbite. Så drenge og piger, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her, så husk selvfølgelig at smide videoen et like. Og hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig også, at I subscriber. Og som I måske kan se, så har vi Katrine med igen i dag. Fordi det er selvfølgelig altid hyggeligt. Så i dag så skal vi spille Sharkbite, så der er en af os, der måske kommer til at blive en hej. Men Katrine, en lille hemmelighed. Jeg er altid en hej. Jeg er en hej til det her spil. Okay, jeg er måske ikke så god, som jeg giver udtryk for. Katrine? Ja? Er du klar til, at vi finder ud af, hvem af os, der bliver hej? Hvis der er en af os, der bliver hej, hvem håber du så er os, der bliver hej? Hvem tror du er os, der er bedst? Jeg tror, jeg er dårlig til at være hej, og jeg tror, ingen af os bliver hej. Okay, det er meget... viral infection! Så kommer det okay, til at vi bliver alle sammen hej. Ja, hvis vi never dør. Mind. Ja, jeg tror ikke rigtig, at der er nogen, der vinder her. Men det ville være fedt ikke at starte, vil jeg så sige. Nej. Åh, nej. Er det her den eneste hej, jeg har? Så jeg når kun lige at sige, at det ville være fedt ikke at være hej. Og hvad bliver jeg så? Jeg bliver hej. Jeg bliver snart sluppet løs. De har taget min båd. I kan bare tage min plads, og det er min båd. Er det mig? Er det mig? Ser jeg sådan ud? Hvor er jeg sej? Jeg har ingen idé om, hvordan det fungerer, hvis jeg skal være helt ærlig. Nu kan jeg styre. Er det dig, der har den der speedbåd? Nej. Nå, okay, fordi der er en, der virkelig stikker af. De skal ikke stikke af. Har jeg fået nogen? Jeg tog skade. Åh nej. Kan man ikke zoome ud, så man kan se, hvad der foregår? Jeg har ingen idé om, hvad der foregik. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg fik en! Vi er en hej mere! Sådan! Du er derhenne. En af mine venner fløj af. Det er ikke så godt. Er der flere på den her båd? Der må være nogen på den her båd, jo. Er der nogen i vandet omkring? Okay, der er nogen derovre. Okay, der er nogen, der flyver. Hvordan flyver de på den måde? Sådan der fik jeg ham, der fløj. Han skal ikke komme her og tro, han er noget. Ej, jeg kom til at skyde mig selv. Wow, vi dræbte alle sammen. Jeg tror, jeg var god, men jeg tror måske også, jeg var dårlig. Sådan. Du dræbte overhovedet ikke også. Jeg skød mig selv. Ja, det er lige meget. Men jeg vandt som hej, og det er det vigtigste. Så Katrine allerede nu står 1-0 til mig i at være hej. Eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Blev alle hej efter, at altså, når jeg dræbte nogen, så blev de også til hejer. No. Så derfor var der rigtig mange hejer. Men jeg havde ikke set hejerne. Nej, men jeg tror, jeg nåede at dræbe 2. Så på den måde, så var det faktisk okay. Jeg ved ikke, hvor mange der var med i alt. Men jeg tager det. Titanic. Hvad skal der for lige her bonusrunde? Jeg kan lide det. Jeg vil bare ikke være hej igen. Jeg vil gerne lige prøve sådan lige at mærke, hvordan det er ikke at være hej. Nej. Det blev nu skal vi survive the Titanic. Ja. Jeg har ikke noget våben. Jo, jeg har et våben. Never mind. Jeg har styr på det. Jeg ved, hvad jeg laver. Hvor styrer man hen? Jeg ved det ikke. Og jeg vil så også indrømme. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hegn har allerede mistet liv. Tror jeg. Måske. Vi kan tage de her... De der både? Ja, man kan tage de der redningsbåde, nemlig. Jeg er ved at tage en redningsbåde allerede. Skal vi tage den her sammen? Ja. Hvordan kommer vi afsted? Det gør vi nu. Vi stikker af. Jeg ved ikke rigtigt, om det her ikke er en lidt nederen måde at bare stikke af. Måske. Stikker af fra Titanic, før den overhovedet når at synke. Ja. Skyd herind. Se, turister på tur. Som I kan se, så er Titanic ved at blive angrebet, som det skete i de dage i november engang. Dengang de ramte de isbjerg, så var det faktisk en haj, der angreb den. Væk. Det var ikke så godt, det der. Nej, vi sidder fast i Titanic. Nej. Vi vender på hovedet. Ja, det er en del af charmen. Skyd den! Jeg blev spist. Ja, det er fint. Det er altså din skyld. Nej, det er det ikke. Vi vandt. Nej. Jeg lever stadig. Wow, okay. Så du går ikke ned med dit skib. Det var ikke bevidst, vil jeg sige. Men okay, hegn er dræbt. Vandt jeg lige? Hvor er jeg
Maja kæmpede bravt for dit skib. Og så skulle du bare lave os i stikken. Det kan godt være, at jeg var styrmand, men jeg var ikke kaptajn, Katrine. Det var dig, der styrede. Eller nej, det var jo. Ikke mig, der det kan godt være, at det var mig, nej, der... Nej, det var jo. virkelig ikke mig, der styrede. Nej, det var virkelig ikke mig, der styrede. Det var det da. Det var det. Nej, prøv, det var bare Titanic sejler videre derude. Nej. Men Titanic, kør videre. Hej, Titanic! Hej, tak for turen! Det var meget... Og nu forsvandt den. Den sank nok. Okay, så det bliver faktisk vores første normale runde. Skal vi invitere folk på vores båd? Nej. Men hvad synes du om den her båd? Det er bare fordi... Det har lige været jul. Jamen, jeg bryder mig mere om kaninen. Men det er påske. Den er sej. Det er snart påsk. Det er også snart jul. Hvad ønsker I? Nej, okay. Vi skal ikke spørge om, hvad folk ønsker sig i julegave. Det er lidt for tidligt. Nej, det er lidt fjollet. Det er du ret i. Jeg faldt ud af mit båd! Jeg kom ikke op! Styrer du, eller vil du? Okay, du styrer. Ej, jeg fortryder det allerede. Så det er dig, der skal skyde? Ja, hvad er det der for en irriterende bjælle-lyd? Den er da godt nok grim. Jeg tænker, vi kører over i nærheden af nogle andre folk, måske. Ja, skal vi ikke bare hen mod hegn og dræbe den? Jo, fordi det lyder virker da til, at den når at dø, inden vi når at nærme os. Altså, hegn er halvdød, og vi er ikke engang i nærheden. Jeg aner ikke engang, hvor den er hen. Nej, vel? Og der kommer militær bag os. Militær! Eller, ja, åh, det er glas. Wow, okay, den kører rigtig an vores. Derovre er hegn. Hvor? Højre. Let's go! Nå, der. Men har du sådan en hurtig en? Ja, jeg har en AK-47. Jeg har ét skud ad gangen. Ja, det er også noget fis. Og nu døde vores ven, vores pirat, eller ikke pirat. Ja, jeg ramte den en gang. Sådan. Det var seriøst vores ven fra tidligere, der er en hej i nærheden, Katrine. Det er ikke godt. Så jeg gik ned med skibet. Det var jo ikke meningen, vi skulle gå ned. Det var jo meningen, vi skulle dræbe hegn. Det var ikke meningen, vi skulle køre ind i det der. Og så nej, men du... Prøv at det var det heller ikke med vilje, at jeg er ikke død. Hvad laver du? Hvad ligger du der for? Din dovne hund. Nej. Så ligger du bare der. Så ligger du bare og vinker. Men hvad for et våben har du? Jeg har en AK-47. Hvordan har du købt den? Det ved jeg ikke. Jeg har den bare. Man kan få en RGB-shark, men den er udløbet. Så det kan man ikke. Så hegn vandt. Men det var så også en skarp hej. Han var lidt en hej. Tænderne var i hvert fald skarpe. Ja, det må man nok sige. Men, jeg synes stadig, vi har gjort det godt. Jeg har vundet en gang som hej, og jeg har vundet en gang som overlevende, og så har jeg så tabt en gang. Så det er faktisk en rimelig okay statistik. Ja, min statistik snakker vi ikke om. Men Katrine, det kunne være lidt sjovt, hvis du blev hej nu. Hvor mange procent chance har du? 18. Ja, for jeg har 14. Men det blev ikke hverken. Det blev Mayday. Okay, skal vi have hver vores båd nu? Skal vi det? Hvad skal jeg så vælge for en? Må jeg invitere folk med på min båd? Det gør du bare. Jeg tager en gummibåd. Eller det er ikke rigtig en gummibåd, men det er en gummianebåd. Det kunne være fedt nok at købe en fed båd. Men drenge og piger, hvad vil være en god ting at spare op til? Fordi jeg tænker, at våben vil være en god ting at have. Men samtidig så kunne det også være godt at have en god båd. Så I må meget gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad der skal købes som det næste. Fordi jeg har 580 tænder. Så det er jo rimelig mange, men det er ikke sådan super mange, men det vil være meget rart at vide, hvad jeg skal spare op til. Så hvis der I har nogle tips og tricks til ting, jeg skal købe som det næste, smid det som en kommentar. Det vil jeg sætte stor pris på. Er du andebåden? Hvad? Er du andebåden? Ja. Er det dig, der kører zigzag? Det er mig, der vendt om. Hegn er angrebet! Nå, det er ikke dig. Jeg kan ikke se hegn længere. Jeg kan se hegn. Det kan jeg også nu. Vi skal tættere på. Katrine, jeg vil sige, jeg kunne altså meget bedre lide, da vi var på samme båd, fordi så kunne jeg sådan lidt mere multitasking. Jeg kan slet ikke multitaske i den her situation, jo. Det er også mig, der styrer min båd. Jeg kan godt se dig. Hej, kommer! Hej, kommer! Jeg nåede at ramme den 3 gange. Du gik i vejen! Nej! Jeg døde! Prøv lige at se, hvor meget vi har nået at skade den. Jeg er ikke død. Nå, jamen, så vinder du da. Tillykke med det, Katrine. Nice. Jeg kæmpede en brav kamp. Jeg nåede at tjene 6 tænder, hvilket vil sige, at jeg skød den minimum 6 gange. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer, men jeg tror, man... Jeg fik 20 tænder. Jamen, det var for en sejr. Nå. Man får en tand for at skyde jo. For at ramme og sådan noget. To hejer. Dobbelt hej. Katrine, ved du, hvad det betyder? Det er også team hej. Ja,
Jeg har 12% chance. Jeg havde. Jeg er 15. Det bliver ikke dobbelt hej. Det gør det ikke. Men det kunne godt være, du stadig bliver hej. Det blev du heller ikke. Nej. Skal vi ikke være på båd sammen? Altså, jeg må indrømme, jeg ved det ikke. Jeg har spillet det over mange år, men jeg har ingen idé om, hvornår jeg har spillet det, og hvad jeg har købt. Men jeg synes også, at tingene er ret dyre. Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg har fået nogle ting overhovedet, faktisk. Nå, det er dig, der styrer. Super, David. Du siger bare til, hvis du er bytte. Nej, jeg er virkelig dårlig til at dreje. Jamen, jeg vil gerne, så får Cooper musen lov. Vi skal bare lige væk fra den her. Kom. Hallo? Let me, yes. Nå, men så skyder jeg med mit ene skud ad gangen. Og det var måske nemmere at styre, når man kun var en. Det kan godt være, det. Så fordi der er mere vægt. Åh, der har en. Jeg prøver lige at køre sådan sidelæns. Og jeg tror, jeg ramte den. Ja, det problem er, jeg kom til at zoome helt ind, men så er jeg så også samtidig kommet til at trykke på boat radio, og jeg kan ikke få det væk. Hvorfor kører vi baglæns? Katrine, det er fordi, jeg kan ikke gøre noget. Sådan der, jeg fik den væk. Nice. Jeg kan ikke styre den længere. Jeg kan ikke styre båden. Hop af og på. Hallo? Jeg kan ikke styre båden. Skal vi skifte? Den kan ikke sejle. Båden sidder fast. Hvad sker der for vores båd? Den er kendret. Nej, det er den jo ikke. Er den kommer nu? Nej, den gør ikke. Okay. Hvad er der gået galt med vores båd? Jeg kan se hegen. Kan du bakke? Ja. Jeg har fået noget mærkeligt noget. Så vi kan ikke køre fremad, men vi kan godt bakke. Ja. Hvorfor sker det? Nu har jeg brug for, at du skyder hegen. Jamen, vi skal jo tæt på hegen, så. Ja. Det her er det mærkeligste nogensinde. Det er super. Det er så dårligt båd, du har købt. Eller valgt til os. Vi har en af derhen. Det var da ikke bevidst, at vi ikke skulle kunne. Jeg ved ikke engang, om jeg skyder ind i noget, eller hvad jeg gør. Jeg har ramt 2 gange. Katrine, det er sådan lidt for meget fart på. Men ellers så bliver vi jo fanget. Jeg kan jo ikke skyde med siden til. Jeg kan heller ikke skyde baglæns. Jeg har ramt 1 gang. Du har ramt flere gange. Nej, 1, tror jeg. Jeg fik kun 1 tand. Du ramte der. Det er det går jo meget godt, selvom vi kun kan bakke. Og den dykker. Ja, det er ikke så godt. Nej, jeg vidste ikke, vi var der. Det er svært at køre baglæns. Ja, det var ikke den mest optimale. Men hvorfor kunne vi kun bakke? Hvorfor kunne den ikke. Altså, den kunne ikke sejle forlæns. Nej. Det er virkelig, virkelig upraktisk. Specielt, når der er en kæmpe haj efter os. Katrine? Ja? Katrine, jeg er fanget. Jeg kan ikke komme ud. Hvor er du hen? Jeg er fanget. Hallo? Jeg ved virkelig ikke, hvad du snakker om. Jeg er i et fængsel. Når du der. Kom og red mig! Selvfølgelig er du gået derind. Kom og red mig! Selvfølgelig er du gået derind. Kom. Prøv at se, du har masser af hjælpere. Katrine, jeg ikke. Går her. Nej, vent, hvor er den blevet af? Der var en badring. Katrine, jeg er da ikke gået derind. Jeg er blevet fanget. Nej, du er selv gået derind. Okay, det var en meget ringe hjælp, jeg fik af dig. Ja. Det synes jeg faktisk ikke var særlig sødt. Jeg sidder fast, Katrine! Jeg sidder fast. Jeg kan ikke komme ud. Du lyver. Nej, jeg kan virkelig ikke komme ud. Katrine. Hvad nu? Jeg sidder fast med den her mantra. Ja, men bare roligt, du bliver teleportet på et tidspunkt. Det er jo ikke fedt. Chest chase. Okay. Dem vil jeg have. Så vi kan få en masse hajtænder. Det kunne være fedt. Jeg vil have min egen båd, så. Okay, så tager jeg min egen båd også. Det er fint med mig. Hvis det skal være med den på, så er vi bare værd for sig. Katrine, hvis du synes, det er træls, så min kan jeg. Nej, det kan min heller. Min kan heller ikke køre fremad længere. Okay. Men. Hvorfor er det her tilfældet? Hvorfor kan vi ikke? Det er så mærkeligt. Det er faktisk super upraktisk, skulle jeg hilse at sige. Ja. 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 Er hegen sluppet løs? Ja, det er den også. Ja. Den har jeg kigget lidt på. Den jeg har er ikke verdens bedste baglandskører. Nå, det er jeg ked af at høre. Jeg kan ikke finde det. Men hvad er det? Ting. Nej, jeg kan da heller ikke finde det, men jeg tænker måske heller ikke, det er nødvendigvis det, vi skal kigge efter. Jeg døde. Jeg sejlede direkte ind i gaben på den. Jeg det var ikke særlig smart. Jeg har brug for at komme med på en anden båd. Nej! Er det dig? Jeg blev spist.
Det er altså irriterende, at vi ikke kan køre lige ud. Ja, lidt meget faktisk. Men, drenge og piger, vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Jeg håber virkelig, I har nydt den. Hvis da I har det, og kunne tænke jer at se mere Sharkbite, husk at smide videoen et like. Husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, og husk også at gå ned og tjekke Katrine ud. Og så ses vi snart igen til en ny video. Hej hej. Hej.